alle sammen, og velkommen til denne her video. I dag der skal vi lave noget med ham her fisken, jeg har på ryggen. Vi skal gå rundt med ham på ryggen. Vi skiftes, mig og min lille søster derom bag kameraet. Jeg er lige her. Og det vi har brugt til at spænde den fast, og hvis I vil prøve det, så er det et bælte. og kokoboks. Ja, Ja. det kan man ikke undvære, men... Men lad os bare komme videre. Okay. Ja. Så, hvor er Asger? Ja, det her det er lige min lillebror. Lauke. Nå, der var du. Nå, prøv at komme ud. Ja, du skal komme ud. Herovre. Nu skal jeg se over mig. Hej. Der var en bamse. Der var en Asger. Og lidt kokoboks. Okay, så tror jeg lige, vi laver noget sjovt. Godt. Du skal allerførst klare, hvor så du sætter dig ned på alle fire. Nu, altså. Ned. Og så skal jeg kravle på eller sætte mig op på dig. Okay. Ja, det er lidt. Okay. Og så skal du gå lidt. Okay. Okay. Pas på, Asger. Pas på, pas på, pas på. Vi falder. Hvor er du, Lauke? Vi falder. Vi faldt. Lauke? Det au. SOS, SOS. Okay, vi vender tilbage om lidt. Hej. Det gjorde meget ondt, men nu gør vi det lige herude på... Nej, jeg tænker, her. må jeg ikke prøve at lave et rullefald? Et rullefald. Jo, vi laver lige et rullefald. Okay, Asger, vi er næsten klar til et rullefald. Okay, vi er klar til et rullefald. Det er den næste ting. Er det i hvert fald lige nu? Leica! Okay, rullefald. Nej, vent lige. Du må helst ikke komme ind til vores telt. Okay, er vi Okay. klar? Ja, lige om lidt. Rullefald. Rullefald! Og så kommer jeg! Kawabunga! Woohoo! Ja, hej. Kom. Kom så videre. Okay. Der er en sidste challenge i den her video. Det er gå udenfor. Ned ad trapperne. Gå. Eller Nogle trapper. I haven eller udenfor? Eller bare gå op ad de der trapper og ned. Og så må man godt lige forhindre det lidt. Vi hiver lige lidt her i benet, så han ikke kan komme op. Så frem. Okay. Så ned igen. Ja, du skal ned igen. Afsted. Du gør ikke noget den her gang, jeg mener det. Nej, slet ikke. Jeg kan næsten røre mig. Okay. Slap af. Det var egentlig til at takke af for denne video. Hej. Husk, like and subscribe. Yes. Hej hej.